Hej internetfolk fra internetland. Var det dejligt, at I gider at se med. Velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite-serie her. Jeg har lavet et par ting siden sidst. Jeg har minet en hel masse i Deep Dark og smidt ind i den her maskine her, som laver det om. Jeg har sat en kiste op med en hopper, der peger ind i den her lille crusher. Og så har jeg en sådan transfer note, der tager det op her og putter det ned i den her. Og når den er færdig med at kode, så det bliver til en ingot, så bliver det taget ud af den her transfer note og puttet ned i den her kiste her. Og der kan jeg så tage det hele ud. Og så kan vi putte det her ind i og få EMC-værdi for det. Så det står lige så stille og kører af sig selv. Jeg har ikke uploadet den sidste afsnit endnu, så jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har fortalt mig, hvordan jeg kan flytte strøm fra et sted til et andet. Så forløbig står det bare sådan her. Den her har jeg fået lavet en masse af de her upgrades, de her speed upgrades. Og ja, da jeg puttede dem ind i går, så fungerede det fint. Men hvis jeg putter dem ind i dag, så siger den, der er ikke nok grid power. Altså, der er ikke nok GP. Så den her, den genererer 15. Men det er kun, når jeg drejer på håndtaget. Når jeg ikke drejer på håndtaget, så genererer den ikke noget. Og jeg tror, der var en bug i går, der gjorde, at jeg kunne få alle dem her op på 20, og så kørte maskinerne bare lynhurtigt. Men det fungerer ikke længere, og jeg ved ikke hvorfor. Så, men vi skal have lavet noget grid power senere i dag, så jeg har forberedt nogle ting. Jeg har lavet nogle stoneburnt, sten her, vi skal bruge. Dem skal vi bruge til at lave mange af de her forskellige mills og alt sådan noget, der er herinde. Og jeg har været ned og hente nogle flere af de her resonating redstone crystals, de her små dimser her. De har minet rigtig meget. Jeg har faktisk gået igennem en hel pickaxe og repareret den, og jeg kan se, den er slidt igen allerede. Så var der en genial person. Jeg tror, det var den samme, der foreslog, at jeg skulle lave den her energy condenser her. Kan I huske den her? Hvor hvis jeg puttede et eller andet ind i og fortalte, hvad jeg gerne ville have, så lavede den det om. Det viser sig, at jeg kunne bare tage output fra min mobfarm her, og så ved hjælp af de her hopper, så peger den bare direkte ind i den der nu. Så alle de ting, der kommer fra mobfarmen, de ender herinde. I kan se, at de dukker sådan op kortvejs. Der kom nogle knogler, nogle pile, og alle de der ting, de rører bare direkte ind i den her, og så bliver den her fyldt op. Og når der er nok til at generere en diamant, så laver den din diamant. Så kan jeg bare tage diamanten ud og smide den derind i, og sådan. Og så slipper vi for alt det her compacting drawer system, vi havde herovre. Og så det her filter, vi havde, det er så sat på den her hopper, fordi de items, vi ikke... De items, den ikke kan bruge, de rører stadigvæk... Dem får vi jo stadigvæk nogle gange. Så de ender i den her hopper her. Så har jeg så bare sat filteret på den der hopper, og så tager den ud og smider den der trash can. Og det er det. Det er meget mere simpelt. Og alle tingene, de ryger bare herinde i. I kan se. Ups, så fik vi en diamant mere. For alle de mobdrops, vi får. Så det er meget mere simpelt. Og tusind tak for den, der foreslog det. Så har jeg lavet sådan en dark matter pedestal her, der var ret dyr. Og ovenpå den har jeg så sat vores lille mindstone her. Og den har simpelthen så meget XP efterhånden. 73.000 XP, det er rigtig meget. Jeg kan bare putte den på her og højreklik for at aktivere den, og så alt det XP, der kommer ud af farmen, det bliver så suget op og ind i den der sten. Så den står bare og samler det op. Den tager XP'en, den er over til mobdrops og laver om til diamanter. Og så er det det. Det er fantastisk. Så, men nu har jeg så også fået samlet noget mere EMC sammen. Vi har 3 millioner, så der er et par ting, vi skal kigge på i dag. Jeg vil gerne lave den der ring færdig, vi var i gang med. Den her ring her, Angel Ring. Kan I huske den, vi var i gang med sidste gang? Og der mangler vi at lave den her Zero Ring. Og for at lave den, skal vi have fat i sne. Og den måde, vi fik sne på, det var ved hjælp af en Pure Daisy, som vi stiller vand ved siden af, og så laver den om til sne. Så jeg har forberedt et lille område herovre. Og den måde, vi starter på Botania på, det er, at vi skal lave noget af det her Floral Fertilizer her. Og det er nemt nok at lave. Det er to dandelions, to gule blomster og to røde blomster og sådan noget bone meal. Det har jeg så lært den herinde. Så hvis jeg slår fertilizer op her, så kan jeg bare tage det ud. Og så kan jeg spamme den her lille græsplæne, jeg har lavet. Og så får vi alle de her blomster her, som vi skal bruge. Alle det her, det er Botania blomster. Og hvis man så laver så sådan en flower pouch her, den er også nem at lave. Recipe. Det er bare 5 uld og så en petal. Og en petal, det får du ved at lave en af de her blomster her. For eksempel den blå her. Okay, den røg sig ind i den her flower pouch her. Hvis jeg lige lægger den fra mig, sådan. Og så vil vi tage en blomst. Og så kan vi tage en af de her blomster og putte herop. Og så får vi de her petals. Og det var så en af dem, jeg brugte til at lave den her flower pouch.
Og den har jeg så, hvis du har den i hånden, når du gør alt det her, så samler den blomsterne op og putter dem direkte ind i den her lille blomsterpose her, som det er. Og så kan du se, om du har alle blomsterne, og om du har i hvor mange du har. Så jeg har simpelthen bare samlet alle de her blomster op efterhånden. Jeg har bare løbet rundt og smidt fertilizer på gulvet, og så har vi fået alle de her ting. Vi kan så lave mere af dem. Hvis ikke du har mere af det her floral fertilizer, så kan du for eksempel tage de her petals her, og så lægge dem på gulvet, og så tage noget bare helt almindeligt bone meal. Sådan. Og så kan vi bone meal dem, så de blinker ligesom. Og så får du de der blomster, de høje. Og der kan du så tage en shear, hvis du har lyst til det. Og så kan du klippe dem. Joink, joink. Og så får du de høje blomster. Og det giver så 4 petals hver. Og på den måde kan du så få en hel masse petals. Så det er den måde, vi kommer i gang med botanier på. Det er ikke særlig kompliceret. Så, men vi skal lave den der, blomst der. Her. En pure daisy. Lad os se, hvordan vi laver en pure daisy. Det skal vi. Vi skal lave det her apothecary, petal apothecary. Okay, og så skal vi have 4 hvide i, og så skal vi også have seeds, almindelige seeds. Har vi dem? Det har vi dem, for vi bruger for nogle af. Og hvad skal vi bruge til det der petal apothecary? Cobblestone og cobblestone slabs. Okay, så cobblestone. Og jeg kan ikke huske, om jeg har nogle cobblestone slabs herover. Det har jeg ikke, så må vi lige lave nogle. Det kan vi godt. Roots. Sådan. Der. Kan vi så lave den nu? Det kan vi, fordi vi havde en petal i, i lommen der. Så skal vi lige have en water bucket. Buckets of water. Vi tager bare nogle stykker op, til vi får brug for dem. Og så stiller vi bare den. Lad os se, hvor kan vi lave en uendelig vandkilde. Det kan vi gøre der. Så kan vi sælge den der. Så skal vi lave en uendelig vandkilde. Det kan vi så gøre ved at sætte vand der. Der. Og så kan vi tage vand der og hælde i den der. Okay. Og der skulle vi så, for at lave den her, skal vi have 4 af de der hvide. Og der kan vi så kigge i min pose, om jeg har nok af de hvide. Der har vi. Vi har masser af dem, så vi kan bare tage 4 af dem, eller 5, eller hvor mange vi nu har brug for. Og så kan vi lave dem om, og vi får 2 for hver, så det er fint. Så ser vi 1, 2, 3, 4. Jeg smider dem bare med Q. Og så slutter man af med at smide en seed i. Da-da! Og så har vi så fået vores første blomst, som er en pure daisy. Og det er jo fantastisk. Så den her skulle nok egentlig have været lidt større, men det gør ikke noget. Så kan vi plante den et eller andet sted. Lad os sige, vi sætter den der. Så kan vi tage nogle sten og putte rundt om den. Og det vil så blive lavet om til noget, der hedder living stone. Og hvis vi så laver en mere af de der pure daisy. Jeg ved faktisk, at jeg kan højreklik. Jeg skal lige putte vand i den først. Kan jeg sætte den? Er ikke noget, man kan højreklik med en tom hånd? Eller... Nå, det kunne den ikke. Ja, der er en eller anden måde, man kan få den til at huske, hvad du har lavet på før, og så lave den samme opskrift igen. Okay. Så har vi en pure daisy mere. Den kan vi så stille her. Og så kan vi sætte træ, fordi så får vi nemlig living wood. Og hvis vi så gør sådan her, så den kan nå en blok væk, de her pure daisy, og lave om, hvad der er i nærheden. Hvis vi nu sætter vand i, vil den skylle den der væk? Det ved jeg faktisk ikke, om den vil. Vi skal nok have den der i stedet for. Så hvis nu tager den der, og så sætter en der, og så laver der, så burde den der nå derover, og den der kan også nå den. Så den her burde blive lavet om til sne, og så kan vi få det der snow. Og se, nu begynder de her blokke at blive lavet om, og de bliver lavet om til det, der hedder living root, living rock. Og det skal vi bruge i en hel masse af de her forskellige opskrifter, der er i Botania. Jeg har ikke brugt ret meget tid på Botania, så jeg ved ikke så meget om det. Men jeg ved da en lille smule. Jeg har set andre, der leger med den her modpack og sådan noget. Lad os prøve at se, om det her det bliver lavet om. Vi kan sætte noget mere af det her. Kom så. Oh, shoot. Jeg kommer til at grave den der op. Ups. Sådan. Så har vi fået sne. Fantastisk. Og se, her er træet så blevet lavet om. Så det her sne kan jeg så putte herind. Og så kan vi få alt det, vi vil have af det. Så kan vi stille noget af det herover, og så kan jeg smadre det på den her måde, og så... Jeg skal nok bruge en skovl, der ikke har silk touch. Fordi den skovl, jeg har, den har silk touch. Shovel. Vi tager bare en sne i sådan en jernskovl. Det er ligegyldigt. Ja, se der der. Så får vi sne. Helt vildt sne. Sådan. Okay. Og det skulle vi simpelthen bruge til den der ring der. Angel ring. Der.
og her og den der. Så skal vi have to dark matter, og så skal vi have sne, og så skal vi have sådan en iron band. Så lad os prøve at sige iron band der, og så dark matter 1, 2, de er lidt dyre. Så er det godt, vi vil være rige. Det er vi ikke, men sådan. Yes, sådan der. Mit inventory er lidt noget rod. Kan vi ikke lige putte noget af det her, der hører til herover? Væk. Det der. Så det er sikkert godt nok. Så skulle vi have de andre ting. Jeg skal lige have min mad først, fordi jeg er ved at dø af sulten. Og så skulle vi have alle de andre ting her ud. Nu har vi nemlig nok til at lave den her. Okay, og så kan vi gå herind og så sige den der Ring of Arcana. Og den er simpelthen 3 millioner værd. Hvad med de andre ringe? Så de har også, det kan egentlig godt være, at vi ikke skulle gøre det endnu. Og så lige, lad os lige putte, så hvis vi nu putter den derop, og så tager den ud igen, og den der, og så tager den ud igen, og den der. Bare lige så vil lære den det. Og den der. Okay, så har den lært alle 4 ringe, så vi kan lave dem igen en anden gang. Hvis vi får brug for det. Så kan vi tage den der ud. Okay, ups. Og så kan vi smide den ind i. Den er rigtig meget værd. Hvad var det for en? Inactive. Hvad var det, jeg smed ind i? Jeg så ikke engang, hvad jeg smed ind i der. Nå, det kan jeg ikke sikkert. Sådan. Og så, hvor var det? Hvad var det for en? Det er den dyre af dem. Det er den der. Okay, og den er inactive. Og så skal vi nok aktivere den. Guld. Så skal vi have gold. Og så burde vi snart kunne flyve. Så skal vi bare lave noget, hvad hedder det? Så skal vi bare lave noget GP-power. GP-power. 1, 2, 3, 4. Sådan. Og så, bop. Og sådan. Hvad nu? Nå, den blev ikke brugt, den der inactive. What? Så jeg skal bruge den i midten til at generere den der. Men den bruger ikke den der, hvad? Den har jeg stadigvæk. Det var da weird. Nå, lad os putte den i posen. Jeg ved ikke, om vi skal bruge den til noget andet på et andet tidspunkt. Okay, men nu har vi den her. Og den gør så, at vi kan flyve, hvis vi har GP-power. Så vi drejer på den der, og så... Whee! Nej, vi kan ikke flyve. Det er ikke nok GP-power. Vi skal lave, som I kan se, 32 minimum. Og der er nogle forskellige mills, vi kan lave fra den der extra utilities. Og den, jeg plejer at lave, det er den her watermill. Og det er så der, vi skulle bruge det her stoneburnt. Så vi skal have redstone gear, og så skal vi have nogle af de der resonating dimser der. Okay, så skulle vi have redstone gear. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. Vi tager bare nogle ud der. Og vi skulle sikkert også bruge noget redstone. Så skulle vi have det her stoneburnt. Watermill. Lad os prøve at lave 1, 2, 3, 4 for nu. Okay, og så skal vi sætte dem op et eller andet sted, hvor vi kan få en masse vand rundt om dem. Så vi skal lige fylde den her op med vand. Joink, joink, joink. Og så tror jeg lige, at jeg sætter den op herhen for nu. Og så flytter vi den lidt senere. Jeg skal bare lige se, om jeg kan huske, hvordan det er, vi gør. Det er noget med, at vi skal have den der. Og så skal der vand løbe ved siden af den. Så vi skal nok have vand der. Så skal vi nok have en der. Og der. Jeg kan ikke helt huske det her. Lad os se. Kan vi, har de her en værdi? De har ikke nogen værdi. Okay. Eller de har ikke nogen værdi af det der. EMC-værdi. Så jeg kan kopiere dem. Okay. Så sætter vi den her herover måske. Og de genererer ikke nogen energi endnu. Så der står generating 0. Og det vil sige, at vi skal have vand til at løbe ved siden af dem. Så vi skal lige have en eller anden form for blok. Så lad os bare tage nogle brick. Sådan. Og så siger vi... Hvis vi sætter vand her, så skal vi gøre... Vi kan lige starte med at lave sådan en her rundt om. Bare så vandet ikke løber i alle mulige retninger. Der er en speciel måde at sætte det op på, som jeg ikke lige kan huske. Men jeg vil bare lige se, om den her... om den her ring, den rent faktisk fungerer. Så vi starter lige med at gøre sådan her. Og så kan vi sætte noget vand der. Så er der 2 sider nu. Så nu løber der vand på den der side, og der løber vand på den der side. Og det gør der sådan set også på den der, den der, og den der, den der. Så allerede så genererer de
Hvor meget er der på gridet, hvis jeg tager den der i hånden? 0. Hvorfor står der, vi har 0 grid power? Lad os lige se, hvis vi gør herover os. Grid power 0 ud af 52. Så vi bruger, vi har 52, men vi bruger 0. Okay? Så hvis vi lige... hvis vi nu gør... Jamen, jeg tror sådan set ikke, vi kan gøre mere end det her. Vi kunne sætte nogle flere af de her watermills op, men jeg burde sådan set kunne flyve nu. Vi har creative flight. Kan jeg tage den her og sætte herop et eller andet sted? Eller er det egentlig baubles, den skal være? Shift-klik den derind. Den kan heller ikke være inde i baubles. Ups. Så jeg skal bare have den i mit inventory. Kan jeg have den herop? Det kan jeg godt. Det er fantastisk. Vi kan flyve. Whee! Det er fedt. Ej, var det godt. Det har jeg savnet. Det her, det skal jeg have lavet om. Men det dur for nu. Så vi lader det bare være. Jeg tror ikke, der er nogen forskel, om jeg sætter vand i de her hjørner også. 58. Og 64 har vi nu. Generating. Vi bruger 32, fordi vi flyver. Jeg tror, hvis jeg lander, så siger der 0 efter. Så bruger vi ikke 32. Så burde vi egentlig også kunne... så burde vi kunne tage nogle af de her. Så hvis vi nu tager de her og smider ind i her... Så kører den, men så bruger vi sikkert... Ja, se, nu står der grid power 20 ud af 64, og når jeg så flyver, så er det 52. Og hvis jeg så putter det der ind i, så bruger vi 40, og så kan jeg ikke flyve. Okay, det er så vigtigt at vide, at vi kan ikke bruge... vi kan ikke bruge så mange. Hvad har vi nu? Nu bruger vi 20, så vi kan godt putte 10 ind i den der. Sådan. Så burde den generere mere strøm, så de der, de kører hurtigere. Nu bruger vi 30, så vi kan stadigvæk flyve. Okay. Det er jo fantastisk, at vi har fået Creative Flight. Det er jeg helt vildt glad for. Yay! Okay, jeg vil lige rydde op mit inventory, og så tilbage lige om lidt. Jeg kunne godt tænke mig at lave en af de her Transmutation Tablet. Det her, det er Transmutation Tables. Det er et, vi skal placere ned, altså sit på gulvet. Dark Matter. Vi skal bruge noget, der hedder Dark Matter Block. Okay, vi skal bruge 8 af dem her. De er ret dyre. Eller skal vi bruge flere Dark Matter? Jeg synes, jeg havde lært den der. Det havde jeg måske ikke. Eller skal vi bruge 4? Jeg tror, vi skal bruge 4. Og så skal vi bruge Trans. Så skal vi bruge en af dem der. Og hvad er det ellers, vi skal have? Så skal vi bare have Smooth Stone. Stone. Man kan faktisk godt bede det her bord her om at glemme en opskrift. Så hvis jeg for eksempel skal have en shovel, og jeg ikke på noget tidspunkt tror, jeg skal bruge en stone shovel, så kan jeg tage den her, og så kan jeg putte den ned og sætte den på bordet, eller på det der, hvad hedder det, bog med kryds på, og så har den unlearned den. Så hvis du har for mange ting herinde, så kan du unlearned den. Hvad den der gør, har jeg ingen anelse om. Det kan være, der er en af jer, der ved det. Men lad os se, om vi kan lave den her tablet her. Hvad må den gøre? Transmutation on the go. When you got... And then you thought things couldn't get better. Så jeg kan højreklik, og så har jeg den. Så er det simpelthen ligesom at have sådan en der, men bare i hånden. Det er jo cool nok, så skal jeg ikke længere placere den på gulvet. Så kan jeg bare have den i mit inventory. Woohoo! Og vi kan flyve. Det er fantastisk. Det kan være, at vi skal tage et hurtigt kig herinde, faktisk. Jeg har lagt mærke til, at de gange, jeg har gået frem og tilbage, jeg er begyndt at komme ud nede i bunden af, hvad hedder det, af Deep Dark, i stedet for oppe i toppen, hvor vi... Se, jeg kommer ud hernede. Hvilket er weird. Men nu kan vi jo så... nu kan vi så flyve op. Og det går hurtigere end at tage stigen, så det gør ikke noget. Så lad os prøve at gå op her. Her. Hallo? Luk mig ud. Sådan. Okay. Fordi så kan vi... Nu burde I så kunne flyve herude. Og der er desværre ikke sådan en light overlay med. Så jeg kan ikke se, hvor han der trænger til at blive sat fakler. Men I kan se, de mangler over det hele her. Hvad er det herovre? En lava pool. Okay. Der er forskellige udgaver af det her. De er bare alt efter, hvilken udgave af Minecraft-modden det er. Altså det her, det er jo så Deep Dark til Minecraft 1.10.2, fordi det er det, den her modpack kører i. Og i nogle af de her Deep Dark, der er der ligesom sådan nogle slotte eller sådan noget ude. Længere væk fra, hvor du starter. Og så kan du finde spawners og sådan noget. Men jeg ved ikke, om
hvad vi kan bruge spawners til i den her modpack. Jeg kan godt lide at lege med spawners, men det er ikke sikkert, at vi får brug for det. Der er ikke rigtig nogen måde spawner. Der er noget, der hedder... Jeg ved ikke, hvad det der AF Tools spawner det er for noget. Og hvad den gør. Peaceful Module, det er ikke noget. Hvad står der? Resturbed Mob Spawner, det ved jeg heller ikke, hvad er for noget. Og der er ikke nogen crafting recipe til den. Så jeg ved ikke, om vi kan flytte en monster... Der er en monster spawner fra almindelig Minecraft. Så jeg tror ikke, vi kan flytte en monster spawner fra et sted til et andet. Jeg ved heller ikke, hvad vi skulle bruge den til. Hvad er det her, der lyser herovre? Nå, det er bare en pil. Oh, hvad er det hernede? Ah, okay, jeg har været langt omkring, kan jeg se. Jeg er kommet helt herover med mine, med mine fakler. Okay. Au, lad være. De skyder på mig. Voksen. Okay, lad os komme ud herfra. Der var en ender, Johnny. Okay. Men nu kan vi jo så for eksempel lave en, en fed mobfarm i The Nether. Fordi der kan vi få guld, og guld er rigtig meget EMC værd. Så det kan måske være fedt at prøve. Hvordan kommer jeg ud? Jeg kan ikke huske, hvordan man kommer ud herfra. Var det ikke her? Her er det. Okay, jeg går lige sådan her. Nej, du, gå væk. Jeg kan ikke lide dig. Du lugter af zombie. Sådan. Okay. Løb væk. Så lige lukker der. Sådan. Og så kan jeg bare hoppe ned. Nå, jeg ved ikke, om jeg tager fall damage. Det burde jeg ikke gøre. Nej, fedt. Ingen fall damage. Fordi vi har den der flight ring der. Det er jo fantastisk. Okay, jeg hopper hjem igen. Nu har den her jo stået og kørt i, jeg ved ikke hvor lang tid, i stort set alle vores afsnit, vi har lavet herindfra. Og det vil sige, at vi er ved at have en hel masse af det her creosote oil i spande, og vi er ved at have en hel masse af de her cold coke. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange vi har. Men lad os prøve at se, vi skal lave dem om til de der, vi skal lave dem om til de her blokke, fordi dem skal vi bruge til at lave de her wither skeleton skulls. Så lad os prøve at se, hvis vi nu laver, jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. Vi kan lave en, jeg har en masse af det her. Sådan. Og det der, skal vi bare tage det hele ud? Lad os bare gøre det. Kan vi så, jeg kan ikke klikke det op. Okay, men vi kan lave en masse af dem i hvert fald. Sådan. Og sådan. Jeg tror ikke, kan man lave dem tilbage igen? Lad mig lige se. Det kan man godt. Okay, så der er ingen grund til ikke at... Der er ingen grund til ikke at komprimere dem, hvis man kan sige det sådan. Så kan vi putte resten af dem der derind i. Okay, dem her kan vi så bruge til at lave wither skeleton skulls. Eller du kan bruge dem som fuel, og de giver rigtig, rigtig meget energi. Men vi vil hellere lave de her wither skeleton skulls. Og der skal vi bruge skeleton skulls, bone blocks og knogler og bone meal. Det tror jeg godt, vi kan klare. Så lad os gå herind og sige bone... Så lad os tage nogle af det der ud, og så skal vi bruge... Vi skal sådan set bare bruge en af dem her. Sådan. Så kan vi lære den derinde. Og så kan vi sige bone igen. Og sådan. Og så kan vi lave det... Nej, det var ikke det, jeg skulle trykke på. Den der. Boop. Den kan vi så lave 16 af de der skeleton skulls. Og hvor mange af de her kan vi så lave? Det kan vi lave 8, fordi vi mangler 2 af de der. Okay, og de der, de har også en EMC-værdi. Det har dem der ikke. Og de der har heller ikke nogen EMC-værdi. Men de har de her skeleton skulls. Dem kan vi lære fremover. Men det burde være nok til, at vi kan slå en wither skull, eller en wither boss ihjel. Lad os se, hvad kan vi ellers bruge dem til? Vi kan lave en nether star generator. Men så skal vi have en nether star. Og hvis vi slår en ghast ihjel, så kan vi få en drop of evil, og så kan vi gøre den der mobfarm, eller en anden mobfarm, meget bedre. Det kunne måske også være cool. Hvad var det ellers, vi kunne bruge dem til? Det var sådan set det. Og vi kan bruge dem i en undead generator til at generere RF. Okay. Men jeg tror, vi skal da bare ind og slås med en wither, skal vi? Jeg tænker, nu kan vi flyve. Så lad os putte dem der ind i. Dem skal vi ikke bruge. Vi skal kun bruge 3. 1, 2, 3. Sådan. Og så kan vi få en star. Og hvad kan vi bruge den til? Vi kan lave beacons. Vi kan lave en Unbreakable Wand, det er fedt. Shape card, det er jeg ligeglad med. Shield Protector, Dragon Egg Mill. Den er rigtig god, den der. Hvis vi laver den her med 2 Nether Stars, og så tager ind i The End, og slår dragen ihjel, og sætter dragægget oven på den her, så genererer den her 1000 GP, mener jeg. Den er rigtig fed Nether Star Generator. Okay, så fodrer den med Nether Stars, så får du GP. Men det vi egentlig tror, jeg skal bruge den til, det er det her Quantum Quarry.
fordi det genererer ting ud af det blå, hvis man kan sige det sådan. Og der skal vi bruge en af de der, og så skal vi bruge nogle andre ting, så vi skal også lige end. Kan man generere dem her på en anden måde? Cheersling, det kan vi ikke. Vi skal end. Men udover det der quarry, vi skal bruge den der, hvor vi skal bruge nether star, så skal vi lave fire af dem her, og der skal vi ind og lave end rods og end stone. Ja, så vi skal til the end, og det skal vi bare gøre ved hjælp af at lave en end cake. Men først og fremmest skal vi slå en af de der ihjel. Så lad os prøve at se, om vi kan lave en... vi skal bruge souls. Det har vi ikke. Hvordan laver vi soul sand? Soul sand. Hvordan laver vi det? Ah, okay. Nether wart og sand. Hvordan laver vi nether wart? Sugar cane. Har vi sugar cane? Eller wart? Wart, det har vi. Okay. Og så skal vi have sand. Var det ikke det? Jeg kan ikke huske det. Jeg har allerede glemt det. C. Nej, ikke V. C. Sådan. Hvad var det? To af dem, og en af de der. Okay, så den der er ind i, og så to af dem her, og en sand. Okay, og vi kunne også med at lave en, fordi nu kan vi bare lære den det herinde. Så okay, vi skal kun bruge fire. Sådan. Og putte det der ind i igen. Okay, putte den der væk. Og den der, den kan vi bare have herinde i. Så behøver vi ikke rende rundt med dem der, men det er fint nok for nu. Okay, kom tilbage, du der. Sådan. Skal vi have andet med? Jeg tror ikke, vi skal have andet med. Vi har ikke så gode armer. Måske skal vi tage... prøv lige at vente, jeg har milk. Fordi jeg har hentet en masse af de her. Eller, vi kan bare tage en masse af dem, sådan der. Så dem kan vi tage nogle stykker af med, og så kan vi gå ind i Deep Dark. Og slås med en wither, så vi kan få den der nether star. Er det rigtigt? Ja. Det er sjovt, det ikke hedder en Witherstar. Gør det? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Okay, lad os se, hvad hedder den? Star. Det hedder en Netherstar. Selvom du slår en Wither ihjel for at få den. Skal vi gøre det hernede? Eller skal vi gøre det deroppe, hvor den ikke kan komme væk? Jeg tror, jeg flyver op. Fordi jeg har sådan set ikke lyst. Vi kan også bare gøre det her halvvejs. Det er vi godt nok. Her har jeg også været. Bare grave. Jeg har bare ikke lyst til, at han slipper ud, hvis man kan sige det sådan, at han slipper væk, at han flyver et eller andet sted. Nej, vi skal op og gøre det op, fordi hernede er der alle mulige forskellige slags blokke, og hvis vi flyver helt op i... Flyv! Hvorfor kan jeg ikke... Jeg kan også godt flyve. Hvis vi flyver helt op i toppen, så kan vi... så er der kun cobblestone. Så er der ikke alle mulige andre blokke, så er der kun cobblestone. Men fordi vi kan flyve, så går det hurtigt at komme op. Så det er ikke noget problem. Så får vi lige noget elevatormusik. Okay, nu er vi næsten op. Det er så her, vi har det her rum, vi spawnede i allerførste gang, vi var her. Kan I huske det her rum? Okay, så kan vi bare lige gå herover. Og grunden til, at der er ikke nogen, der miner heroppe. Fordi der er ikke enten sten og kobbelsten. Kobbelsten. Brosten hedder det på dansk, kobbelsten. Jeg ved ikke rigtigt, om det ligner brosten. Men sådan. Hvor langt væk skal vi? Vi skal nok have et lille stykke, fordi vi skal gå tilbage og skyde her med burpil. Jeg har set mig gøre det her 1000 gange, men der er en mulighed for, at det går galt, så jeg optager det altid. Lad os bare åbne et rum her. Sådan. Okay. Og normalt så ville jeg have night vision her, men det har jeg ikke lige med den her gang. Det er noget, jeg aldrig lavede sidste gang. Så vi gør sådan der, og så gør vi sådan her. Bup, bup, bup. Og så vågner han. Så løber vi væk. Vi kan lige tage en mere af dem der i hånden. Så skal vi vente til han springer i luften. Og så er det nok lidt højt. Det klarer jeg på forhånd. Så vi kan sætte en fakkel her, så I kan se noget. Vi kan holde øje med hans health oppe i toppen, som I nok ved. Og han forsøger at komme efter mig, hvilket er hele planen med den her tunnel her. Nu får han skjold. Det skal vi bruge svært. Her kunne vi så have lavet et smite svær, så det her vi har gjort mere skade på ham. Men jeg har faktisk ikke lyst til at lave et ekstra svær sådan der. Okay, fik vi den? Vi fik den. Hey, og den har en EMC-værdi. Ved du hvad det betyder? Det betyder, at vi kan lave for eksempel en Witherstar generator. Altså en generator. Jeg ved ikke, hvorfor jeg samler de der op. Det er ingenting værd. Vi kan lave en generator, der kører på de her netherstjerner, og hvis vi så finder en måde at generere rigtig meget DMC på,
så kan vi lave alle de nether stars, vi har lyst til, og så kan vi bruge dem til at køre vores maskiner på strøm. Okay, så lad os straks, vi fik slet ikke brug for det her. Jeg kan få løbet tilbage, nu har jeg den der i lommen, men byt nu bare med det. Jeg vil ikke med den der, den der. Og den der kan vi lægge derinde i, og så kan vi tage den ud igen. Det er fe. Lad os lige de der penge væk. Dem kommer vi også til på et tidspunkt. Okay. Og hvad kostede det at lave den her? Der skal vi bruge... Vi skal stadigvæk i det andet. Og det vil sige, der skal vi lave endcake. Der skal vi lave den her. Den er ikke svær at lave. Men så skal vi ind og slås med dragen og sådan noget. Og jeg synes, nu har vi slås med en boss i dag. Så det må vi vente med. Så jeg vil simpelthen stoppe mit afsnit for nu. Det var rigtig fedt, I gad at se med. Og at vi nu kan flyve. Det er for vildt. Sådan. Så jeg vil stoppe. Tusind tak, fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi næste gang. Hej hej.